Hej, mit navn er Bente, og det jeg vil tale lidt om i dag, det er at prægnedagen. Og hvad vil det så sige at prægnedagen? Det betyder i realiteten den første bøn. Men det jeg gør som noget af det første, jeg gør om morgenen, når jeg vågner, sådan stille og roligt, så tænker jeg igennem dagen, hvad er det egentlig, jeg skal opleve i dag? Men altid med en forventning og en glæde til det, jeg skal til at opleve dagen igennem. Og hvis jeg har et møde for eksempel, eller en samtale eller noget andet, jamen, så prøver jeg altid at visualisere det ved at se, hvor godt det går hele vejen igennem med samtalen, eller med mødet, eller hvad det end jeg skal til, eller til kor for eksempel. Alt går lige præcis som det skal. Og gå afsted med den fornemmelse i løbet af dagen, den er faktisk meget unik. Den er dejlig, den er skøn. Men det er jo ikke ensbetydende med, at der ikke kommer noget ind fra højre, som lige pludselig og gør et eller andet knuder i det, jeg havde planlagt, eller noget andet. Men det, der faktisk så sker, det er, at jeg tænker, det var det, der skete. Og hvis der sker noget, som jeg bliver ked af, eller noget andet, som går dybt ind i mig af en eller anden årsag, så kigger jeg på det, og ligesom ser, jamen her er noget, jeg er nødt til at tage fat på. Der er noget inde i mig, der er, som jeg skal ændre, eller gøre noget ved, eller handle på. Og ligesom siger tak, fordi i princippet kan det være en gave, der kommer til mig, fordi der er noget, jeg skal kigge på. Og det, der også sker på den lange bane, er faktisk det, at vi bliver bedre og bedre til at håndtere de forudsete ting, der kommer. Og det er også noget at gøre med, at vi skal slippe kontrollen, og ligesom tage det ind, der kommer. For vi kan ikke vide, hvad der kommer om 2 minutter. Vi kan have en forestilling om det, en formodning, men det er slet ikke sikkert, sådan det er det. Men det er bare sådan lidt om, hvordan jeg starter min dag. Så du kan da prøve at se, hvordan du kan ændre et mønster, og ligesom højne energien, og få det bedste ud af din dag, fordi der kommer aldrig en dag magen til. Du kan prøve det af. Ha' en fantastisk dag.